Holsted er blevet danske mestre i Club Speedway for 14. gang igennem historien. Men hvem skal have sølv, og hvem skal have bronze? Det kan vi måske formentlig få svaret på i aften, hvor vi byder velkommen til vores årets sidste tv-match. En match, der står mellem Vojens og Slangerup, og det er netop sidste års danske mestre Slangerup, som har gode muligheder for at sikre sig årets DM-sølv i aften. Selvfølgelig lidt en skuffelse for Slangerup, men trods alt sølv bedre end så meget andet, når det nu ikke kunne blive til guld i år. Vi kan lige se på udviklingen i den danske liga det sidste stykke tid. De seneste 5 matcher, dem får vi på skærmen her. Hvor vi altså kan konstatere, at Holsted jo tabte vores seneste tv-match overraskende på hjemmebane til Esbjerg med et enkelt point. Og derved så blev champagne lagt på køl og guldfesten udsat. Samme aften vandt Slangerup 45-42 over Fjelsted. Så for en uge siden lykkedes det Holsted at sikre sig guldet med en sejr 44-43 over Holstebro. Fjelsted vandt samme aften 43-41 over Vojens. Og så vandt Grindsted med Brovst med 44-40 over Grindsted. Og det gør, at Brovst altså stadigvæk har en teoretisk sølvchance i den danske liga, men det kræver altså, at det går galt for Slangerup i aften. Vi kan se på stillingen. Holsted altså efter 13 matcher 41 point og sikrer danske mestre. Slangerup ligger lun på anden plads, men kan altså godt, hvis ikke de vinder i aften, sætte muligheden til, så har Brovst en chance for at gå hen og snuppe sølv. Opgøret i aften mellem Vojens og Slangerup byder også på to kendinge, kan vi sige, fra Grand Prix-serien. Især interessant er det for Vojens vedkommende, at de har den russiske 19-årige teenager fra St. Petersborg, årets helt store stjerneskud i den internationale speedway-verden, Emil Seyfudinov. Emil Seyfudinov, you have been riding here in the Nordic Grand Prix. How is the track here in Vojens for you? This track is very good. It's me, I don't know, it's not different, it's on GP, it will be a slick track. Today I think it's the same. You think it will maybe be a little bit more rough here today, with a little bit more possibilities for takeover? No, I think it's like the same as in GP. Mm. How do you like to be in the Danish league? I'm very happy. It's perfect league. Ken Hansen, sidst jeg så dig her i Vojens, der var du første reserve til Grand Prix. Nu står du som en af hovednavnene for køren i aften. Hvis I vinder, så får I sølv. Hvad betyder det for jer? Ja, selvfølgelig, det er jo en okay måde at slutte sæsonen af på. Det havde været sjovere at stå og genvinde forsvare guldmedaljerne fra sidste år. Det er jo altid lidt, man er lidt slukket, når ikke man kan forsvare det guld, man vandt sidste år. Jo, altså. Men vi må tage til takke med sølv i år, forhåbentlig, og så må vi komme stærkt igen næste år. Hvad bliver afgørende for, at I kan få sølv i aften? Nå, men vi skal være skarpe hele tiden. Vojens, det der med stærkt hold, de har Seyfudinov med, og Ligeglad har gjort det utroligt godt i år, så vi skal alle sammen være oppe på dupperne. Så skal vi selvfølgelig, vi skal lave nogle starter, så skal vi bare derudad, ikke? Altså, så. Der har været meget fokus på de to, hvad skal man sige, Grand Prix-kører. Hvem regner du med, at vi skal holde øje med? Hvor kan overraskende sådan snige sig ind? Jamen, jeg vil sige, en masse som i dag, der kan overraskende komme alle veje fra, men jeg vil tro, at i hvert fald vores unge D-kører, Philip Tirsdag, han kunne ind og overraske. Folk, han har gjort det utroligt godt de seneste par uger. Jeg håber selvfølgelig, han kan være et trumfkort for os i aften. Og hvad med dig selv? Tilbage igen? Ja, det er selvfølgelig det første løb i 14 dage. Jeg håber selvfølgelig på at være helt fit for fight, men måske lige de første par hele, der er man lidt rusten, men altså, det er bare ud og så give den alt, hvad den har. Så vidt altså Kenneth Hansen, som her var talsmand for Slangerup. Han er ikke holdkaptajn, det er Hans Andersen, men Hans Andersen havde ikke tid til at udtale sig til tv her, inden matchen gik i gang, og så blev det altså Kenneth Hansen, som selvfølgelig har kørt i Slangerup hele sin karriere. De to holdopstillinger ser ganske interessant og spændende ud og lover for, at uanset hvis vi glemmer alt medaljeræs og så videre, så bliver det her kan det gå hen og blive en meget, meget spændende match. Vojens, der har holdleder Jan Jakobsen valgt nummer 1, Emil Seyfudinov. Nummer 2, det unge supertalent Michael Jebsen Jensen. Ham, som Kenneth Hansen kaldte Ligeglad. Et øgenavn, han har, men han er absolut ikke ligeglad, når han kører på en speedway-cykel. Så er det den 31-årige polak Thomas Rempala, Claus Jakobsen, og så den unge 22-årige svenske kører fra Hækfors, Robin Tørnqvist, som er inde som femte mand for Vojens. De afgående
danske mestre har altså med nummer 1 Hans Andersen, og så er der ellers stort set samme opstilling, som Lars Munkedal har haft hele sæsonen igennem, nemlig nummer 2, 21-årig Morten Riesager, så Kenneth Hansen med nummer 3, så Henrik Vedel med nummer 4, og så det unge 17-årige Philip Tirsdal, som kører sin første sæson på 500 kubik. Han er så med start nummer 5. Vi har selvfølgelig også lige talt med de to holdledere, Lars Munkedal og Jan Jakobsen, om hvordan de vurderer aftenens match. Jeg tror, vi får en utrolig tæt match, ligesom vi havde i Slanger, hvor vi lige vandt med kun et point. Vi var, altså Vojens var meget undertippet, men overrasket. Jeg tror, det bliver tæt igen. Vi har noget, Vojens har ikke ret meget at køre for, de har æren i dag, og vi har en sølvmedalje at køre for. Jeg tror, det bliver tæt, og vi skal nok gøre alt, hvad vi kan for at få dem ned med nakken her i Vojens. Nu hægter du dig selv på sølvmedaljen. Sidste års guldvinder. Hvad betyder en sølvmedalje så i år? Selvfølgelig er det skuffende, fordi at jeg havde truppen, og jeg havde holdet til det, men vi har ikke haft det nødvendige held, man skal have, som vi så havde sidste år. Nogle kører, som ikke har levet op til det, de skulle i et par matcher, og så går det hurtigt den anden vej. Men sølvmedaljen er der også noget værd for os, selvfølgelig. Så er noget at kigge efter og stile efter til 2010, men jeg ville hellere have haft guld. I øvrigt på matchen, Seyfudinov mod Hans Andersen, hvad kan vi forvente os af den match, og er der andre kører, vi skal lægge mærke til? Jamen altså, jeg synes ikke, man skal altid, men selvfølgelig bliver det snakket om de to gode kører hver gang, fordi jeg synes, at begge hold, de står godt til hinanden og har nogle gode kører, så jeg er sikker på, at vi får nogle gode hit. Vi har en 3 kører i hvert fald på holdet, som også godt kan tage point både fra Emil og fra de andre på holdet, så jeg tror ikke, der er nogen, der kører afsted i dag med fuld point. Bliver det lige så tæt som sidst, eller får vi en sikker slange op sejr, så sølvmedaljen kan komme i hus? Altså, for mig selv, så håber jeg ikke på, at den bliver for tæt, men for alle andre tv-seere og publikum, jamen, så selvfølgelig er vi altid ude på at køre nogle tætte matcher, for det er det bedste for sporten, men jeg håber da, at vi kan knive en rimelig god sejr hjem, men vi må se. Holdleder Jan Jakobsen, vi står her foran mødet med Slangerup. Slangerup, de vil rigtig gerne have sejren, så de kan få sølvmedaljerne. Hvad vil I? Vi vil også rigtig gerne have sejren. Vi har trods alt en 4. plads at køre for her i det første år, hvor vi er tilbage i ligaen, så vi går efter sejren. Et par ord på den her sæson tilbage. Hvordan har det været? Jamen, det har været op og ned, kan jeg godt sige. Det er et meget unge hold. Det er et af ligaens yngste hold, vi har. Vi har nogle unge talenter, der er på vej, men hvis vi kan få den her 4. plads, så er vi godt tilfredse det første år, og så næste år vil vi gøre metal. Og du snakker om unge talenter. Et ung supertalent, kan vi vist godt tillade os at kalde russiske Emil Seyfudinov. Hvad betyder det for jer at have ham på holdkortet i aften? Jamen, det betyder meget for de unge gutter der, fordi de kan se, at han er kun 19 år, han kan gå ud og gøre det. Og hvis han kan, så kan de også, og det er det, vi ligesom arbejder med i teamet jo. Men udover for teamet, så må det vel også betyde noget for Vojens som Speedway-klub, at man har en af de store stjerner i staben. Jamen, det er da klart, det er fantastisk at have en Emil Seyfudinov. Han kan afsætte 2-3 matcher til Vojens. Det er helt kanon, ikke også? Og det viser, at han er en sportsmand jo. Jan, hvor skal vi finde overraskelsen hen i aften? Der er ingen tvivl om, at matchen mellem Hans og Seyfudinov, den ser spændende ud, men hvor skal vi finde overraskelserne? Michael Jebsen Jensen, de skal se ham. Ja, absolut. To holdledere, som vil vinde i aften med hver sin målsætning, kan man sige. En aften, ikke som da vi for nogle uger siden var her til det nordiske Grand Prix, hvor der var stuende fyldt på lægterne. Det ville være løgn at sige, der er det til den her ligamatch i aften. Men Jakob Olsen, det kan jo godt gå hen og blive et meget, meget spændende speedway-løb, det her med de to holdopstillinger, vi har set. Det er der ingen tvivl om, Ip. Det er, synes jeg, et meget jævnbyrdigt to hold, som skal op imod hinanden. Man kan sige, at Slangerup er måske lidt stærkere på bredden. De har rigtig to gode B-kører, Morten Riesager og Kenneth Hansen. Men omvendt set, så har vi set så meget i ligaen i år, så jeg er overbevist om, at det her det kan gå hen og blive noget rigtig godt speedway, og der er jo også lidt at køre om. Det er ikke guld, men Slangerup kan jo altså sikre sig sølvmedaljen i aften. Vojens kan selvfølgelig rykke fra bunden og så helt op på fjerdepladsen, så der er altså lidt at køre om stadigvæk. Absolut, og i hvert fald også i det hele taget bare det at slutte sæsonen godt af, er jo selvfølgelig også væsentligt for begge holdledere, der allerede nu har begyndt at kigge frem mod næste sæson 2010. Jeg skal lige sige, at som sædvanligt, når det er dansk ligamatch,
så er det sådan, at holdene kører med samme hjelmfarve hele aften. Det er ikke ligesom, når vi ser i Grand Prix, at startgate nummer 1 er rød hjelmfarve, blå nummer 2 osv. Det er sådan, at hjemmeholdet Vojens kører med røde og blå hjelmfarve her i billedet. Emil Seifudinov, røde og blå hjelmfarve hele tiden. Og gæsteholdet fra Slangerup kører med hvid og gul hjelmfarve. Men ellers så er det 14 heats, hvor det handler om at samle point. 3, 2, 1 og 0. De to kører skal prøve på at finde sammen, kan man sige. Det er det, der er kunsten i, i par speedway, i holdmatch. At det handler om, at kan de to køre finde hinanden og køre fra de to andre. Så enkelt er det. Morten Riisager klar. Kørt efterhånden nogle år for Slangerup. Og altså her Emil Seifudinov, der kigger til. Her er vi lige ude i pitten, hvor nogle af de andre unge kører, som skal ind og køre i aften, også ser til. Michael Jebsen Jensen, som vi har set i et par tv-matcher i år, et af de unge talenter, kan godt minde en lille bitte smule, uden at lægge for meget pres på Michael Jebsen Jensen. Man kan godt minde en lille smule om Emil Seifudinov. Han er i hvert fald første år på de store maskiner, 500 kubik, og har gjort det fantastisk godt. Ja, vi er altså til første heat. Emil Seifudinov, rød hjelmfarve, sammen med Michael Jebsen Jensen med blå hjelmfarve. Hans Andersen, hvid hjelmfarve for Slangerup, og Morten Riisager, gul hjelmfarve. Heat nummer 1. Og en god start af Hans Andersen. Vi ser Riisager følge op. Emil Seifudinov lægger sig ind, kilder sig ind imellem de to Slangerup-kører. Ja, Hans Andersen foran Seifudinov. Det er næsten dufter lidt af Grand Prix. Ja, Seifudinov laver en dårlig start. Hans Andersen trækker den længste strå og ligger rigtig godt op foran, da Riisager var på en anden plads, men blev altså forbikørt af Emil Seifudinov og så Michael Jebsen Jensen på en sidste plads. Men han hænger rigtig godt i. Seifudinov presser godt på Andersen, men Hans Andersen har fuld kontrol over det, i hvert fald indtil videre, hvor vi går ud på den sidste omgang. Stadig noget kamp om det sidste point. Riisager holder sig på tredjepladsen foran Michael Jebsen Jensen. Det er altså de to små fighter, der skal prøve på at komme op, de to Vojens fighter. Ja, sidste mulighed. Ah, det lykkedes ikke for Seifudinov. Hans Andersen vinder heatet, og Morten Riisager tog tredjepladsen, så det er altså 4 point til Slangerup og 2 til hjemmeholdet Vojens i det første heat. Ja, en god start for Slangerup. Ingen tvivl om, at åben bald her med en samlet point på 4 point imod 2, som Vojens de får. Så det var absolut Slangerup-køren, der lige var en anelse mere skarp end Vojens-køren. Og her ser vi netop Seifudinov ikke få så god en start. Hans Andersen langt bedre ude af startblokken. Ja, absolut, og vi ser også Morten Riisager i den gule hjelmfarve er faktisk ganske udmærket med. Men Seifudinov får presset sig vældig godt igennem. Hans Andersen, han har kørt og får virkelig skudt den fremad. Og det, der selvfølgelig også var meget tydeligt at se, det var, at Hans Andersen havde ikke ret meget tid til at skulle bruge en masse kræfter på at kigge tilbage og se, om han kunne hjælpe hans holdkammerat Morten Riisager. Selvom han lige kigger her over målstregen for at se, hvor Riisager var henad, så var han godt klar over, at han skulle koncentrere sig om en hitsejr og sørge for, at Seifudinov ikke kom forbi. Hans Andersen, der selvfølgelig også skal bygge sig selv op til det næste Grand Prix om halvandet uge, det italienske Grand Prix i Terenzano ved siden af Udine i Norditalien, hvor altså Hans Andersen virkelig efterhånden har lidt kniven på struben i forhold til top 8, der giver direkte adgang til næste års Grand Prix-serie. Og samtidig har der også åbnet sig VM-spænding for Emil Seifudinov, der er på anden pladsen i VM-stillingen, 24 point efter Jason Crump, i og med at Jason Crump jo blev skadet i den britiske liga på Kirkmans Hume i Manchester i mandag aften. Blev Jason Crump altså skadet, har fået forbrændinger og er forslået, og det er stadigvæk tvivlsomt, om Jason Crump vil stille op i det italienske Grand Prix, og så kan der altså lige pludselig blive åbnet op for spændingen i VM-serien, der er altså kun det italienske Grand Prix, og så den 17. oktober det polske Grand Prix i universitetsbyen Bydgoszcz i det mellemste Polen, hvor Emil Seifudinov i øvrigt bor til daglig, når han opholder sig i Polen, og ikke han er hjemme i St. Petersborg. Så VM er lige pludselig åbnet lidt på grund af Jason Crumps skade. Må vi se de næste par dage, hvor slemt det er for Jason Crump.
I mellemtiden gør vi klar til andet heat. Henrik Vedel for Slangerup sammen med Kenneth Hansen. Og for Vojens er det polakken, den 31-årige Thomas Rempala og så Claus Jakobsen. Thomas Rempala, der er ude af den store polske Rempala Speedway-klan, Jacek Rempala, Martin Rempala. Jeg tror, en der omkøbende medkommentator Jacek har kørt mod Jacek i sin tid. Men altså, Thomas Rempala kører i øjeblikket for Lublin i den polske liga. Der har vi ham i billedet rød hjelmfarve. Og netop Thomas Rempala, god start ind i første sving. Rempala foran Henrik Vedel. Så kommer Kenneth Hansen op på tredje pladsen. Ja, det ser ud til, at bane 2 er ikke så dum igen med Rempala. Ja, der var en stor kørefejl, og kommer Henrik Vedel op foran og snyder altså den 31-årige polak. Henrik Vedel foran Rempala. Flot kørsel af Henrik Vedel. Ja, godt kørt af Henrik Vedel, og fuldstændig koldt overblik også over, hvor han skulle placere sig hen på banen. Og så har vi så Kenneth Hansen, der presser godt på polakken der, Rempala der. Kenneth Hansen prøver at gå op i banen. Rempala er fortsat på en anden plads, men Vedel presser godt på. Og det bliver altså heatsejr til Henrik Vedel foran Thomas Rempala. Og så et enkelt point til Kenneth Hansen og 0 til Claus Jakobsen. Og dermed så fordobler Slangerup scoren. Har nu 8 point. 4 point har hjemmeholdet Vojens. Flot manøvre her af Henrik Vedel, som altså grundlægger den her heatsejr. Ja, smukt kørt af Henrik Vedel. Her ser vi starten, og Rempala tager altså simpelthen starten og lægger sig egentlig rigtig godt i front, men giver den lidt væk. Er lidt for blød i indgangen af svingen, hvor vi så måske får et billede senere, hvor vi ser forbikørselen af Henrik Vedel. Jeg tror, den kommer her, og Henrik Vedel dykker indenom. Ja, han prøver faktisk at gå udenom til at starte med, men lukker af på gassen og ser muligheden i at tage indersport, og det var fantastisk godt kørt af Henrik Vedel. God score for Slangerup, og i hvert fald velfortjent indtil videre med en føring på 8-4. Og her har vi netop Henrik Vedel nede i pitten her på Vojens Speedway Center. Gør klar til sin næste start, hvor vi kan se, at han skal have gul hjelmfarve på, altså ikke en af de kører, der har en 4 forskellige hjelme med hver sin farve, men skifter altså med beklædning. Vi nærmer os tredje heater i billedet. Har vi Philip Tirsdal, som altså kun er 17 år, kører sin første 500 kubik sæson, er blevet flere gange kåret som dagens fighter i Slangerup. Bor i Gørløse i nærheden af Hillerød. Philip Tirsdal begyndte helt tilbage og overhovedet at køre speedway i 1997. Og altså nu op på de store maskiner i blå hjelmfarve er det Robin Tørnqvist, 22 år, fra Hagfors, kører for Vetlanda i den svenske liga, har også flirtet med Glasgow i England. Robin Tørnqvist. Altså Philip Tirsdal med hvid hjelmfarve sammen med Morten Risager, gul hjelmfarve, Michael Jebsen Jensen med rød hjelmfarve for Vojens sammen med Robin Tørnqvist. Smule uro for Michael Jebsen Jensen, men han kommer afsted. Kommer godt afsted. Betydeligt bedre start end sin første heat. Og så skal vi se, der kommer angreb fra Morten Risager. Ja, Jebsen Jensen er i front. Risager gør alt, hvad han kan for at komme op til ham, men Michael Jebsen Jensen er altså i flot stil lagt sig i front der. Så er det Tirsdal på tredjepladsen. Og Robin Tørnqvist sidst.
Det er jo ganske godt for Slangerup, hvis de holder den her. Jebsen Jensen tager de 3 point, hvis Slangerup holder sig altså ind i varmen med de 3 point, 2-1, som de står til lige nu. Og den holder hjem. 3 point til Michael Jebsen Jensen, 2 til Morten Risager, 1 til Philip Tirsdal. Det bliver altså 3-3 i det her heat, og det betyder, at Slangerup nu har 11 point mod Vojens 7. Ja, altså heatvinder Michael Jebsen Jensen. Ja, ja. Lad os håbe, at de får lidt mere af den slags, så vi får spænding i matchen. Ja, absolut. Og det er jo der, hvor Slangerup og Holsted har været super gode i år. Det er, at de har en god bredde, og de kører ikke ret mange heat, hvor de får 0 point. Og det betyder meget, når man kører de her toholdsmatcher, at man i hvert fald laver en anden plads og en tredje plads, hvis man ikke vinder, for så kører man lige op. Men altså Jebsen Jensen, det unge supertalent i fin stil. Her ser vi så, at for et kort stykke tid siden, at de to Slangerup kører lige passer lidt på hinanden første omgang og prøver at placere sig rigtigt, hvor så efterfølgende, at Philip Tirsdal ligesom lader Risager køre og jagte Michael Jebsen Jensen. Lidt frustration i Ryttergården. Michael Jebsen Jensen gør i hvert fald tegn til mekaniker om, at der er noget, der ikke fungerer. Og det er altså vigtigt, at der er en god stemning i pitten, og man har en dialog med sin mekaniker og med hele holdet, at atmosfæren er helt i top i pitområdet. Og altså situationen 11-7 til gæsterne fra Slangerup. Vores reporter Thomas Bilde arbejder på at få et interview nede fra pitten. Er det en overraskelse, at Slangerup har lagt så godt ud? Det er det ikke, Jakob. Den der bredde, du snakkede om, ja, som det, er det, en... Det synes jeg ikke, det er. Vi må erkende, at Slangerup har et godt hold på papir. Det er jo ikke for sjovt, at de ligger nummer 2 i ligaen, og de har måske nok også været det eneste hold, som virkelig har kunne give Holsted kamp til stregen. Brogst har gjort det super godt i år, men ikke nogen overraskelse, men altså, der er lang vej nu. Lige præcis. Vi smutter ned til vores reporter Thomas Bilde. Michael Jebsen Jensen, du var den sidste mand, der kom ud til det her heat. Hvad arbejdede I på i pitten så længe? Vi skiftede gearingen, og så gik koblingen, den gik af helvedes til. Så den skulle jeg have den til at gøre klar, inden jeg kørte ind. De nåede så ikke at gøre, så den var helt optimal, men... Det gik jo meget godt derude alligevel. Jo, altså det gik okay. Jeg synes ikke, at starten den var så fandens god, fordi cyklen den trækker i starten. Så når jeg holder, så prøver jeg ikke at snuppe den, fordi jeg skal holde den tilbage. Hvad forventer vi altså resten af aftenen her? Nu fik du en hel sejr. Jeg skal ud og lave nogle flere heatsejre. Helt klart. Og cyklen den er ok igen. Du skal have rettet nogle ting. Jeg skal lige ind og have finpudset nogle ting. Men den skal være i orden, og det gør mine folk også, sådan der. Jeg håber, du får høre en lyd med mekanikerne. Tak. I billedet Thomas Rempala, som vi talte om tidligere fra Rempala-familien i Tarnow. Han kører nu ikke for Tarnow i den polske liga. Der kører han for Lublin, og så kører han også indimellem i den svenske liga for Byserna. Husk, I kan følge med i den danske liga. Der er et par matcher tilbage. Der er et par udsatte matcher. Brogst, som vi nævnte i indledningen, har stadigvæk muligheden for måske at stjæle sølvet for næsen af Slangerup, hvis ikke Slangerup vinder i aften. I kan følge den danske Speedway-liga, nyheder og andet godt kalender, køresnit og så videre og så videre på hjemmesiden speedway-league.com.
Og så skal vi da også lige sige, at den første af de her to matcher, altså Vojens Slangerup jo over i Slangerup, blev ganske, ganske tæt. Der vandt Slangerup kun med et enkelt point, 44-43, så der er også noget med et bonuspoint, der er på spil. Det er jo således, at det hold, der har vundet de to, altså ude- og hjemmematchen sammenlagt, får et bonuspoint. Jeg kommer en stor bag. Philip Tirsdal. Hvad laver de nu? De er vandet på det glat. Nu er det Men Jakob, vi kan da lige bruge tiden til at konstatere, at der er lidt spænding i Grand Prix-serien igen. Jason Crump, som vi nævnte, blev skadet, noget forslået og forbrændt i mandags i en match i Manchester mod Bellevue mod Ipswich, og er tvivlsom til det italienske Grand Prix. Nu ved vi selvfølgelig ikke, hvor slemt det er med Jason Crump, om efter et par dage kan det være det bedre sig, men spændingen er kommet tilbage, og en lille mulighed for Emil Seidfordinov måske at blive verdensmester i sin allerførste sæson. Jamen, muligheden den er der stadigvæk, og rent teknisk kan Thomas Gollup jo altså også rent faktisk nå at blive verdensmester. Det er sådan lidt med det uvisse, som du selv siger, Ibe, fordi at der går mange rygter, og sådan er det jo tit, at Jason Crump er måske nok heller ikke lige den første til at melde ud, hvor slemt det er, hvor meget er der galt. Men vi må jo konstatere, at han blev taget til sygehuset og har altså fået nogle brandsår og åbenbart et større hul i den ene arm, som skulle påvirke nogle nerver, som gør, at han har besværlighed med at kan bruge hans fingre rigtigt. Og hvis det er korrekt, så må vi jo sige, at det er et hak over tuden for Crump. Og et eller andet sted også lidt synd, fordi at han har været så suveræn hele sæsonen. Altså, det er jo konsekvenserne, og det må tiden jo ligesom vise. Men er han ikke med i det næste Grand Prix, og måske med i det næste Grand Prix, men kun med 25%, jamen så er ballet fuldstændig åben igen. Og det må vi jo sige, at Jason Crump har altså misset de tre sidste Grand Prix-finaler. Vi så en Emil Seidfordinov lave maksimum, altså total jackpot i Kresko i Slovenien i lørdags og lave 24 point. Og ja, lige præcis 24 point, det er det, der er forskellen her, hvor vi ser lidt billeder fra de første par hits her, Michael Jebsen Jensen, mens at vi er ved at få lignet op til fjerde hit. Der skulle altså lige lidt ekstra baneservice til aftenens dommer fra Danmarks Motorunion i øvrigt, Brian Svendsen. Og skal vi også lige have med, så aftens startmaster her i Vojens, det er Jan Nissen. Så er vi også det på plads. Men her Emil Seidfordinov, der altså har et par spændende uger foran sig, i det hele taget en spændende karriere foran sig, er altså kommet med et brag ind i den internationale speedway-verden. Man vidste godt, speedway-folket vidste godt, at det var et stort talent. Nu ved hele verden det. Og vel en debut i Grand Prix-serien, som bliver næsten umulig at overgå for nogle kører i fremtiden. Han vandt sit allerførste Grand Prix i Prag, så vandt han Grand Prix nummer 3 i Göteborg, og så vandt han altså det slovenske Grand Prix i lørdags i Kresko. 3 Grand Prix-sejre, og han har kørt 9 Grand Prix'er i hele sit liv. Her er Philip Tirsdal. Lidt refleksioner. Hvad vej skal vi rundt? Og her er altså Emil Seidfordinov, der har blå hjelmfarve sammen med Thomas Rempala, Henrik Wedel med gul hjelmfarve, Henrik Wedel og Kenneth Hansen kører for Slangerup, og Rempala og Seidfordinov for Vojens. Kan vi se her. Thomas Rempala er rød hjelmfarve, Seidfordinov blå, Kenneth Hansen hvid hjelmfarve, og så Hans Andersen, der jo startede som lyn og torden med en heatsejr i det allerførste heat, nu ude på startgate 4 og gul hjelmfarve. Det er Seidfordinov. Hvem ellers havde jeg sagt? Dengang fik han en rigtig god start. Og prøv lige at se, hvor hurtigt han allerede er væk foran Henrik Wedel, der er på anden pladsen. Seidfordinov. Og Hans Andersen på anden pladsen. Undskyld, selvfølgelig Hans Andersen. Der fik jeg byttet om på 2. Og så har vi så selvfølgelig Kenneth Hansen på
på sidstepladsen. Eller ikke selvfølgelig, men det er ham, der er på sidstepladsen. Men Seyfudinov i flot stil foran Hans Andersen, ligeledes som vi så Hans Andersen i det første heat, var simpelthen langt foran Emil Seyfudinov. Men det ser ud til, at den lille russer har fået justeret lidt ind, og så kan man så tydeligt se klasseforskellen mellem A-kørerne og B-kørerne. Her ser vi så Hans Andersen faktisk lukke af for gashåndtaget for at se, om han kan gøre noget for at hjælpe hans holdkammerat. Og Kenneth Hansen er altså kommet op nu på en tredje plads. Og det betyder igen en pointdeling mellem de to hold, altså 3-3. Det bliver 3 point til Emil Seyfudinov, så 2 til Hans Andersen, 1 til Kenneth Hansen. Og så 0 til Thomas Rempala, altså 3 til Vojens og 3 til Slangerup. Dermed er stillingen 14-10 samlet. Men dengang der fik han den godt nok skudt af, som vi får at se om et øjeblik, den lille komet Emil Seyfudinov. Hans Andersen i den gule, og så Emil Seyfudinov på banen 3, og som du selv siger, Ip, jamen den blev skudt af, og allerede der er han jo 6-7 cykellængder foran Hans Andersen. Spændingen den lå om 3. og 4. pladsen, og den polske kører Rampala, som kører for Vojens, formåede altså ikke lige at holde 3. pladsen. Flot kørt af Kenneth Hansen, der fik kæmpet sig op og fik måske et meget, meget vigtigt enkelt point. Så altså 3 point til Vojens og 3 point til Slangerup. Slangerup fortsat i front med 4 point. Og her har vi ham netop sammen med mekaniker Thomas Suskiewicz, som jo også har en fortid i baglandet for den svenske superstjerne Tony Rickardsson, har Thomas Suskiewicz. Og så skal vi til 5. kapitel af aftenens match. Morten Risager, hvid hjelmfarve, og så er det altså Henrik Vedel. Jeg var nok der, jeg var kommet til at bytte om på de to. Nu er det Henrik Vedel med gul hjelmfarve sammen med Morten Risager for Slangerup. De skal op imod Claus Jakobsen med rød hjelmfarve, så Michael Jebsen Jensen med blå hjelmfarve. Men så her netop Henrik Vedel, der jo har gjort det meget, meget fint, vandt sin første start, endda foran Thomas Rempala. Og se om han kan fortsætte de takter, den 32-årige Henrik Vedel. Her har vi Risager med hvid hjelmfarve, Vedel med gul hjelmfarve, så er det Claus Jakobsen, der i øvrigt er nevø til holdleder Jan Jakobsen på Vojens, med rød hjelmfarve, og så Michael Jebsen Jensen med blå hjelmfarve. Og så er de afsted. God start af Morten Risager. Risager foran Jebsen Jensen, så kommer Henrik Vedel ind, angreb fra Henrik Vedel ind under Michael Jebsen Jensen. Virkelig stor forskel rent kropsligt mellem de to. Ja, absolut. Henrik Vedel er jo også en god erfaren kører, som altså kørt nogle runder efterhånden. Men den unge kører, Jebsen Jensen, får altså lov at holde andenpladsen. Morten Risager godt op i front. Kører en flot stil. Morten Risager er jo en af de store talenter, der har været i Danmark i en del år efterhånden. Og har rent faktisk, synes jeg, haft en rigtig god sæson, Morten, og har fået lidt vind i sejlene. Og specielt kørt en flot første afdeling af DM her i Vojens. Her ser vi ham velfortjent med en flot heatsejr. Ja, så er han jo et holdkammerat. Nu talte vi før om Jason Crump. Han er jo holdkammerat med Jason Crump i Bellevue i England. Risager vinder foran Michael Jebsen Jensen, og så var det Henrik Vedel på tredje pladsen og Claus Jakobsen sidst, og det giver altså 2 point til hjemmeholdet Vojens, men 4 point til gæsterne fra Slangerup. Beat nummer 5 ruller afsted, og Morten Risager og Slangerup laver en super god start. Og væk var han, så var der altså lidt klump spil der i udgangen af første sving med Henrik Vedel og Michael Jebsen Jensen og Claus Jakobsen. Det der så er det interessante ved ligaen her, det er jo, at
lige så snart at det ene hold er bagud med 6 point, så kan man faktisk indsætte en taktisk reserve. Og er man bagud med 8 point, kan man en gang i løbet bruge jokeren, som tæller dobbelt point. Og det har Vojens muligheden for nu. De er 6 point bag efter Slangerup efter 5 kørte heat, og det er faktisk ret hurtigt, at de er det. Slangerup er på toppen, og de er et godt stykke i front. Og jeg kan se, at Morten Riese altså startede med et enkelt point, så 2 point, og nu 3 point. Altså blevet bedre og bedre her på holdet. Lars Munkedal lige kom hen til ham. Riese har et snit her i den danske liga på 6. Er 6,5. Det er sådan det, han i snit er god for på en ligamatch. Ja, så ser vi Vojens' unge svenske kører der, Robin Tørnqvist, kører ind i Ryttergården i pitten. Han har problemer. Og her ser vi sirenen inde i pitområdet, som indikerer, at der er 2 minutter. Ja. Altså påsat af dommer Brian Svendsen. Så er det op på reservemaskinen. Og det vi ser mekanikeren han gør her, det er, at han tænder simpelthen for brændstoffet, metanolen, som giver 500 kubikcentimeter speedwaycykler at køre på. Holdleder Jan Jakobsen lige hurtigt ned og giver med klap, og så kommer han altså ud på hans reserve. Og vi kunne jo tydeligt se, at Jan Jakobsen havde stopuret i hånden, og jeg lader lige mærke til, at han også råbte gate one, gate one. Ja. Så Tørnqvist ikke lige var i tvivl om, hvor han skal hen. Og det er altså... Okay. Det skifter jo her, når vi snakker holdmatcher. Det er klart, og det er jo det, der er godt ved en god holdleder. Det er, at man har stopuret klar, og man har overblikket. Specielt for de unge kører, som måske godt lige kan miste koncentrationen lidt. Robin Tørnqvist, gate 1. Så det var det Rempala på 3'eren. De to altså fra Vojens, Philip Tirsdal hvid og Kenneth Hansen gul hjelmfarve. Her er Jan Jakobsen ud og kigge til. Det er ikke så god start for Tørnqvist, til gengæld god start for Philip Tirsdal. Her bliver han dog rundbarberet af Kenneth. Nej, så kommer han igen. Philip Tirsdal, så tror jeg, Kenneth Hansen uden for billedet har et problem. Et teknisk problem, så er det unge Philip Tirsdal, der må klare ærterne selv for Slangerup. Det er interessant at se det her. Han er foran Robin Tørnqvist, og så en betydelig mere erfaren. Ja, så gik det desværre galt for Philip Tirsdal, men han holder andenpladsen. En betydelig mere erfaren Jacek Rempala på tredjepladsen. Ja, og det er jo det, vi kan se også i her. Det er jo, at selvom vi har en professionel kører, polske Rempala, som kører for Vojens, som er nomineret som en kategori B-kører, ikke? Jamen, så er det altså lidt svært at leve op til kører som Morten Riese er, som også er B-kører. Niveauet er en stor forskel nogle gange, men flot kørt af svenske Robin Tørnqvist, som får en god heatsejr her. Og altså anden plads til Philip Tirsdal foran Thomas Rempala. Et af Tirsdals bedste udebaneheat. I hvert fald af dem, jeg har set. Det kan godt være, at han gjorde noget lignende, men her viste han altså noget, og kunne måske godt have holdt hjem, hvis ikke han lige havde lavet en lille fejl. Der var lige en lille kørefejl der, og det var egentlig utrolig smukt kørt af ham. Og den får vi nok at se om et øjeblik. Men altså 3 point til Tørnqvist. 1 point til Rempala, det er 4 point til Vojens, kommer altså lidt tættere på, bringer lidt spænding ind i matchen igen, og så kun 2 point i godsøjen, kun 2 til Philip Tirsdal og Slangerup. Ja. Det betyder det, altså, at den hedder 20-16. Det kan jo hurtigt vende i Speedway. Det, der egentlig er lidt, det er jo nu, der har kørt 6 heat, og det her er rent faktisk det første heat, hvor Vojens får flere point end Slangerup sammenlagt. Philip Tirsdal, der ser vi, han stejler. Og det er jo nogle af de ting, man må tage til lære med, men godt reddet faktisk. Han er helt oppe på kystbarrieren og rider på den, men godt kommet igen og sikrer sig 2 point. Han kunne godt have smidt den helt over styr der, og måske havde styrtet. Og det havde jo gjort, at Vojens havde fået 5 point og Slangerup 0, så havde situationen været helt anderledes. Men han hjemkører altså 2 point, som er utrolig vigtigt for Slangerup. Og her heatvinder 22-årige Robin Tørnqvist. Det er lidt opmundring der, og der er også lidt tid til et lille smil. Han lavede altså kun 0 point sit første heat, Robin Tørnqvist, og så en heatsejr nu, og det er jo klart, at det giver lidt selvtillid for de unge kører. Og vi smutter ned i pitten, hvor jeg tror, at Thomas Bilde står klar med Morten Riesager. Det gør jeg nemlig ikke. Morten Riese et par ord på slakkerne her i aften. De var ude og køre dem over lige en ekstra gang. Hvordan har det været?
Jamen, den er lidt glat ude på banen, og problemet før, det var, at de var kommet til at vande den, hvor der ikke var noget belægning, og så bliver det simpelthen ligesom at køre på is. Så de var nødt til lige at skulle ud og slæbe den en gang mere, for at det ikke var for farligt at køre på. Men den er fint ude på banen. Der er lige en anelse dirt, man kan køre ud i, og så gælder det bare om at få lavet nogle gode starter. Det bliver vigtigt i aften. Ja, for det så ud til, at du fandt det dirt, eller i hvert fald det grip, du skulle have. Du vandt det sidste heat her. Jamen, det gik godt. Jeg fik lavet nogle gode linjer og fik kørt nogle gode bløde buer, så jeg får rigtig meget fart i cyklen. Og det skal bare blive ved med, men det vigtigste det er helt klart at lave starterne i aften. Der har ikke været nogen overraskelser ellers ude på slakkerne? Nej, altså de stiller jo rigtig stærkt op i dag, både med Emil, der ligger to år i VM, og med Michael, der har haft en fantomsæson i år og har virkelig skudt den af. Altså, vi vidste, det blev en hård match, så vi har både Hans og lidt småskadet og Kende, der første match, han kører i flere uger. Så vi vidste, det blev hårdt, men vi kæmper, hvad vi kan. Lad mig lige høre, hvor vigtig er sølvmedaljen for dig? Det er meget vigtigt. Selvfølgelig er vi meget skuffet over guld, men hvis ikke vi kan tage det bedste, så må vi tage det næstbedste. Ja, sådan er det nogle gange i livet. Kan man ikke tage det bedste, så må man nøjes med at tage det næstbedste. Og det er altså det, som Stangerup de jagter lige nu i denne her match. Altså stillingen den er 20-16 i Stangerups favør, så der er stadigvæk spænding i matchen, må vi sige her, hvor der også er tid til en lille pølse. Lige om lidt, så får vi et interview, tror jeg nok, med en tidligere dansk verdensmester. Vi skal tilbage til Nya Ullevi i 1991, hvor verdensmesteren var en fynbo ved navn Pedersen, og det var ikke Nicky Pedersen, det var nemlig Janno Pedersen. Vi ved i hvert fald, at han er nede i pitten, og gæst har i aften, en sjælden gæst i de senere år til et speedwayløb. Jeg tror, han er nede hos Thomas nu, Janno Pedersen. Det er nemlig Ib Søby. Han snakker om 1991 og Nya Ullevi. Hvad har fået dig til Vojens i dag? Og jeg er lige blevet spurgt om at komme ned og hjælpe Kenneth fra Slangerup, om han havde et problem med hans starter, og da jeg jo er ekspert i ikke at kunne finde ud af at lave starter, så er jeg også manden, der kan hjælpe, når de har problemer med starterne. Plus at jeg var ned til VM hernede for noget succes i, og det er jo dejligt at se Vojens tilbage på VM-scenen. Janu, hvor meget erfaring kan man give videre rent verbalt? Altså hvor meget kan man sige, frem for hvor meget skal man op på cyklen og sidde og sådan selv erfare? Altså nu har jeg jo al erfaring ved at sidde på cyklen, så jeg kan jo forklare det i de ting, som de forstår det, og hvad det er at omsætte til det sprog, at de kører i, plus jeg kan vise dem, hvad det er, de skal gøre derude. Så det har jo ekstremt meget at sige, at man har den erfaring. Morten Risser, han sagde lige for lidt siden, at det er starterne, der er vigtige i dag. Den virker til at være lidt glat banen derude. Hvad er din umiddelbare vurdering? Det er den også. Den er, der er et par enkelte, der kan køre forbi derude, men den er svært derude. Man skal virkelig køre stærkt derude på yderbanen, men den er en lille smule det starter der er den vigtige derude. Men der kan køres forbi, det har vi set derude, så der har været på god heat. Ja, jeg har tilladt mig at spørge mange i aften, hvad overraskelsen? Hvor finder vi den hen i aften? Seifedinov er selvfølgelig favoritten sammen med Hans Andersen, men hvor finder vi nogle overraskelser? Jamen, jeg synes, der er rigtig mange gode kører ude i dag. Jeg ved ikke rigtig, om der er nogle overraskelser. Jeg synes, man ser nogle rigtig gode heat, og Seifedinov er selvfølgelig fantastisk. Men jeg tror, nogle af de unge kører, som laver nogle rigtig gode derude, og de er måske ikke altid så gode med i starten, men de kæmper godt om anden, tredje, fjerde pladsen dernede. Og sidst, fremtiden for Dansk Speedway. Hvordan ser det ud? Hvordan har udviklingen været, siden du slap gashåndtaget for alvor? Jamen heldigvis er vi jo kommet tilbage på scenen igen. Vi har lige nogle magre år, men med de kører, der kører nu her, der ser det jo rigtig godt ud. Okay, der skal stadigvæk hænges i, men jeg synes, det ser rigtig godt ud, og der er nogle rigtig unge fyre, som kommer op og banker på nu her. Det er det, vi skal have. Janu Pedersen, det var en fornøjelse. Tak skal du have. Tak. Vi har for Slangerup er det Emil Seifedinov med blå, Claus Jacobsen med rød hjelmfarve, så er det Hans Andersen med gul og Henrik Vedel med hvid for der er for Slangerup, de to andre selvfølgelig sig, fordi nu for Claus Jacobsen for Vojens. Så er de afsted. Og det er igen Hans Andersen. God starter Hans Andersen, så bliver han presset af Emil Seifedinov. Emil Seifedinov lige ved at stå lidt på tværs. Lige ved at koste ham anden pladsen. Ja, og han laver en lidt desperat handling der i Seifedinov, for Hans Andersen er fuldstændig i kontrol, og han ved godt, der er udgangen af svingen, der vil Hans Andersen altså komme helt ind ved indersporet. Det var der, Seifedinov ville prøve at køre forbi ham. Men altså Andersen i front fortsat, Seifedinov hænger i. Der er halvanden omgang tilbage. Så Claus Jacobsen på Vojens på en sidste plads, og så Henrik Ved på en tredje plads. Så Slangerup
øger forspringen fortsat, som det ser ud lige i øjeblikket. Skal vi se, om der kommer angreb fra Said Fordinov her ned mod sidste sving. Han kommer i hvert fald tættere på Hans Andersen. Men Hans Andersen kender linjen. Der var nu godt nok kun lige en cykel imellem. Hans Andersen altså vinder foran Said Fordinov, og så var det et enkelt point til Henrik Vedel og 0 til Claus Jakobsen. Altså igen en såkaldt 4-2'er. 4 til Slangerup, der dermed op på 24 point. 2 til Vojens, nu er de op på 18. Så der er igen 6 points forskel, og det er altså der, hvor Slangerups Jan Jakobsen og assisterende holdleder Ib Christensen kan vælge at bruge taktisk reserve. Ja, absolut, og det er jo noget af det, han skal begynde at kigge på snart, Jan Jakobsen, men heat 9 og heat 10 er jo der, hvor vi tit og ofte ser i Speedway League, at det er der, man spiller jokeren og spiller den taktiske reserve. Men Hans Andersen, der ser vi lige køre helt ind til inderbanen. Han ved godt, at Seifo Dinov kommer derinde. Og rent faktisk også har vi Henrik Vedel, der passer godt på Seifo Dinov. Så Andersen og Henrik Vedel helt i top. 4-2 til Slangerup. De er på toppen i øjeblikket. Men altså, skal vi lige understrege, ikke nok til at blive danske mestre. Det har Holsted taget sig af. Holsted, der i aften kører mod Esbjerg. I kan få resultaterne på speedway-league.com, som vi har vist. Vi skal nok hive den frem igen lidt senere her, hvor vi lige så refleksioner fra Hans Andersen. I billedet til Morten Risager, og her kommer ind rullende Michael Jebsen Jensen. Jebsen Jensen skal køre for Vojens sammen med Thomas Rempala, som er med blå hjelmfarve, og så er det Risager og Kenneth Hansen. To stærke, solide løjtnanter for Slangerup i år. De efter holdkaptajnen henholdsvis, ja, det har mest været Jesper B. Monberg. I aften er det altså Hans Andersen, der er holdkaptajn for Slangerup. Men Kenneth Hansen og Morten Risager har været meget, meget vigtige aktiver for Slangerup i deres måske sølvmedalje i år. Michael Jebsen Jensen rød. Thomas Rempala blå for Vojens, og så altså Risager hvid, og Kenneth Hansen gul hjelmfarve her. Kenneth Hansen. Så vil startmaster Jan Nissen have kørende på plads. 8. heat. Og her kommer de afsted. God start af Morten Risager igen. Skal vi se, hvor har vi Kenneth Hansen. Kenneth Hansen med. Det kan blive en ordentlig en til Vojens, det her. Ja, så er det altså for første gang i aften, vi kan se lidt rigtig par-speedway, som er helt speciel og unik. Risager kører et flot heat inden ved inderbanen der, og sørger for at få Kenneth Hansen med rundt. Og så er de i front, men altså, de skal holde tungen lige i munden. De har altså Michael Jebsen Jensen bag ved sig. Godt nok har han mistet lidt afstand, men det er ikke slut endnu. Nej, absolut ikke. Du kan se, det gav lige et ryg i Morten Risager her. Jebsen Jensen kører helt ind ved indersporet. Men altså taktisk kørsel, hvor Risager er langt ude, og jeg tror, han er lige ved at smide den væk nu. Nu smider han sig perfekt hen over Jebsen Jensen. Godt kørt af Slangerup. Dobbeltsejr til Slangerup. 5 point. 3 til Kenneth Hansen, 2 til Morten Risager, et enkelt til Michael Jebsen Jensen og 0 til polske Thomas Rempala. Og så er der altså lige pludselig lagt fra land for Slangerups vedkommende. Nu hedder den lige pludselig 29-19 i den samlede stilling. Og så er det jo altså, så har man alle muligheder også for at sætte en joker ind eventuelt. Ja, altså 10 point er Slangerup i front. Her synes jeg, vi skal prøve at lægge mærke til, hvis vi får en hel runde, hvordan Det er flot kørt, det her, og specielt af Morten Risager, fordi han tager det stille og roligt og sørger for at køre indersport. Læg mærke til Morten Risager i den hvide hjelmfarve, det er nu. Allerede der kigger han lige, se, hvor er han henne. Og du kommer derude, det er helt fint. Okay, jeg bliver inden for inden, fordi Jebsen Jensen skal ikke køre inden om os begge to. Og stiller han faktisk lidt på tværs, sløjer heatet lidt op og får Kenneth Hansen med på ydersiden.
virkelig, virkelig flot kørt, og så er Kenneth Hansen jo kommet tilbage i kampen, må vi sige, efter en lidt dårlig start på arrangementet hernede. Men flot kørt af Slangerup. Og det er jo, der er ingen tvivl om, at Kenneth Hansen og Morten Risager, jamen de har været to rigtig, rigtig stærke B-kører for Slangerup i den her sæson. Og her kan han få flere råd. Vi så lige glimt igen af Jan O. Pedersen, altså få et par gode råd dernede fra. 9. heat skal vi til om et øjeblik. Ja, det vil jo undre mig rigtig meget, hvis det er, at vi ikke skal have en yoga eller noget taktisk her. Claus Jakobsen har kørt 3 heat for Vojens og ikke scoret et enkelt point endnu. Robin Tørnqvist er med sammen med Claus i det her 9. heat for Vojens. Og han har lige haft en heatsejr, men mund ikke, at Seifert Dinov, han kommer ind som joker i det her heat. Og det får vi netop en meddelelse om nu, at Seifert Dinov altså får joker-status i stedet for Claus Jakobsen. Og det er, som du... Ja, du havde nok faktisk forudsagt det, Jakob, at det ville nok blive her omkring, at Vojens og Jan Jakobsen kaster jokeren på bordet, og nu får Emil Seifert Dinov altså fordoblet de point, han kører ind sammen med Robin Tørnqvist i det her heat. Han har grøn hjelmfarve nu. Ja. Og altså joker-status. Og starter på bane nummer 1, Emil Seifert Dinov. Men jeg vil også sige, Ib Søby, at både Philip Tirsdal og Henrik Vedel har gjort det rigtig godt. Så det er ikke forgivet, at det her kan blive en let sejr for Seifert Dinov. Selvom vi må sige på papir, jamen der skal det være sådan en, han vinder. Det spændende moment, det blev jo nok Robin Tørnqvist, som vi har her, svenskeren, som kører for Vojens, om det kan lykkes ham at få nogle point, fordi et fuldt hus her til Vojens, det vil jo selvfølgelig vende matchen totalt. Er det det, vi jo gerne vil have lidt spænding jo? Ja, Emil Seifert Dinov. Nyd ham. Meget, meget afslappet, selv på trods af den enorme succes, han har haft. Trækker lidt på skulderen og smiler og hygger sig og virker ikke særlig meget påvirket af alt den virak, der har været omkring ham på det seneste. Det, vi skal fortælle serien også, Ip, her, det er, at det er jo kun Emil Seifert Dinovs point, som tæller dobbelt som joker. Så det vil sige, laver han 3 point for en 6, kører han anden plads hjem, så får han altså kun 4. Så fuld hus til Vojens her, så kan de altså få 8 point og et enkelt point til Slangerup. Det kan vende det, men den kan også blive helt ødelagt, så det er måske nok spændingen på hele matchen, det er det heat her. Emil Seifert Dinov på gate 1 med grøn hjelmfarve som joker, sammen med Robin Tørnqvist med blå hjelmfarve, op imod Henrik Vedel og Philip Tirsdal. Interessant også, om Philip Tirsdal kan holde dampen op. Vi så ham køre et fremragende heat tidligere. Og det må også være lidt sjovt for den unge 17-årige Philip Tirsdal at køre et heat mod Emil Seifert Dinov. Er ikke så god start for Seifert Dinov. Det er Henrik Vedel, så kommer Seifert Dinov indenom. Skal vi se Henrik Vedel hele vejen rundt. Henrik Vedel det her. Et stærkt kørt, samtidig har vi et solouheld, det er Philip Tirsdal. Ja. Men han er op igen. Ja, han får trukket cyklen af banen. Flot sportsmandskab der af Tirsdal. Så har vi så Henrik Vedel lidt i vanskeligheder. Robin Tørnqvist fra Vojens er på en tredje plads, men kæmper en hård kamp. Og det er altså meget, meget vigtigt for Slangerup at holde andenpladsen her. Seifert Dinov er kørt, og der skal vist kun maskineskade til at stoppe ham, tror jeg. Nu kommer Robin Tørnqvist på indersiden. Der er en omgang tilbage, når de passerer målstregen her nu. Stadigvæk Seifert Dinov, og Robin Tørnqvist kæmper hårdt mod Henrik Vedel. Han er altså meget, meget, meget tæt. Ja, han har kørt forbi ham nu. Og nu vender Madsen. Øj! Og så er der maskinuheld for Robin Tørnqvist. Hvor uheldig kan det være for den unge svensker. Ja, 6 point til Seifert Dinov, og så er der 2 point til Henrik Vedel. Og så ser vi ham her, svenskeren. Hatten af for det. Han løber den simpelthen i mål for at indkassere det ene point. Ej, det er flot. Selvfølgelig. Det kan være det vigtigste point. Ja, absolut. Det har vi da set nogle gange her, altså muligheden for at løbe cyklen i mål. For et år siden så vi Jesper B. op i Slangerup løbe en hel omgang med en tung cykel, og han havde ømme skuldre og så videre. Det var hårdt for ham. Det er godt, at de er i form. Men altså 7 point
til Vojens. Det har bragt spænding tilbage i matchen. Vojens nu op på 26 point, og Slangerup har 31 point. Ja, det har da bestemt lige pludselig vendt en lille smule, men omvendt set vil jeg sige, at Slangerup, synes jeg, har også vist, at de er altså et lidt stærkere hold, og nu har Vojens spillet jokeren, og det kan de altså ikke gøre en gang til. Så der er 5 point i det, og man skal altså være 6 point bagefter for at kunne bruge en taktisk kører. Og det er sådan lige smertegrænsen, fordi det næste hit, det bliver altså svært for Vojens. Der har de Claus Jacobsen på banen, der ikke har formået at score point endnu. Og så er der så ham her i billedet her, Robin Tørnqvist, som uheldigvis får maskineskade. Og det havde jo altså ændret rigtig meget på det, så havde Vojens altså kun været bagud med 3 point. Godt. Lad os prøve at høre, hvad Slangerup-holdet og Lars Munkedal har at sige til den nuværende situation. Altså Slangerup op med 5 point og tættere på sølvmedaljerne. Lars Munkedal, forspring på 5 point. Det sidste heat her. Fortæl mig lige, hvad der gik igennem, eller hvad du gik igennem på sidelinjen. Jeg synes, du stod og hoppede lidt. Jo, men det gør man selvfølgelig, for jeg lever meget ind i det, og det er der mange, der ved. Men Philip vælter op i første sving, og det er jeg selvfølgelig ikke tilfreds med. Men altså Vedel, han presser Emil så meget, som han gjorde. Ærgerligt, at han lige rejser sig for ham ud af sving 2, men jeg tror ikke, han kunne have holdt ham. Robin og Henrik løber, de kører meget tæt sammen, og så kommer Robin forbi, men der sker et eller andet, og det er selvfølgelig ærgerligt for dem, men gudskelov for Henrik, at han ikke kører op i ham, så et rigtig spændende hit, og det var også det, der skulle ud af det. Hvor meget åndede du op der, for det betyder jo også lige, at der blev byttet lidt rundt i pointene altså i sidste sving. Det er altså, jeg ordner ikke op, før vi er færdige, men vi har haft lidt uheld, og de har haft lidt uheld, og vi er 5 point foran. Det ser meget godt ud lige nu, men hos os, der ved jeg nu, Kenneth har trukket sig for i aften, fordi han har stadigvæk smerter eller hovedpine fra, han fik hjernerystelse for nogle uger siden, så det er lidt minus for os, men vi håber på, at vi kan køre den hjem. Så holdleder Munkedal, han er godt tilfreds og tættere på sølvet? Ja, lige nu, men der er stadigvæk mange heat tilbage. Ja, jeg står her klar, Jan Jacobsen. Der var snak om, at sidste heat, det var det afgørende heat, altså i hvert fald for, hvordan Vesten skulle vende. Vi kiggede ud, at du med jokeren, du fik din 6 point, men det gik desværre galt i sidste sving. Ja, desværre så tabte Robin kæden i aller sidste sving, og vi lå til en 8-1, så det var skide ærgerligt, men vi er klar igen, altså vi klør på jo også, men nu kan vi desværre ikke gøre noget taktisk i det heat, men vi prøver i heat 12, hvis det kan lade sig gøre. I havde et lille holdmøde derinde, men nærmest med kampråb og hele gejsten, den er stadigvæk høj. Jamen, viljen den er der. Vi skal bare videre, vi skal hen over det. Sådan er det bare. Kommer I da? Vi kommer. Vi er ikke færdige endnu. Der er 5 heat endnu. Sådan lød det altså fra Jan Jacobsen, og det er da ganske rigtigt, der er 5 heat endnu. Og her kan vi lige se, det er jo sådan, at i det her system med toholdsmatcher, der skal de tredje og fjerde højst scorende kører fra hvert hold ud og køre i heat 13, og så topscorende i aftenens sidste heat, heat 14. Og sådan som det står lige nu rent virtuelt, så ligner det, at Robin Tørnqvist og Thomas Rempala skal køre for Vojens i heat 13 mod Henrik Vedel, og så bliver det jo, ved vi, ikke Kenneth Hansen, men så bliver det formentlig, eller det bliver Philip Tirsdal, der så kommer til at køre i heat nummer 13, men Kenneth Hansen altså virtuelt står til det med 5 point. I heat nummer 14, de høje scorende Emil Seidt-Fordinov med 13 sammen med Michael Jebsen Jensen, og for Slangerup er det så Hans Andersen og Morten Risser, der begge er noteret for 8 point. Når vi ser Emil Seidt-Fordinovs 13 point, så skal vi lige huske, at det er altså også fordi, at han har haft joker-status og altså fået 3 point mere på kontoen, kan man sige. Her ser vi lige lidt glimt af fremtidens speedway-kører 80 kubikkører, der lige er ude at køre et opvisningsheat, samtidig med, at vi kan se, hvor mange point, der er kørt ind fra hver startgate. Altså startgate nummer 1 har givet 17 point, 15 point til startgate nummer 2, 12 point til startgate nummer 3, og så 10 point til startgate nummer 4. Og altså, unge 80 kubikker ud, og det er jo noget, der bliver... Ja, for mange. Ja, det synes jeg jo ikke, jo. Ja, det er for mange. Der var lidt snak nede i pitten her. Men netop når vi snakker 80 kubik, så er det altså jo selvfølgelig der, at fremtiden kommer fra i dansk speedway. Og det er blandt andet sådan, at på søndag,
Her i Vojens på søndag klokken 10 er der et stort dag, eller årets store talentløb, hvor Erik Gundersen blandt andet nominerer årets talent i 80 kubik og også årets talent i 500 kubik. Jakob, det her det er fremtiden. Jamen, det er fremtiden, og det er jo her, hvor Danmark er utrolig stærke. Det er her, vi foster talenterne. Det er de drenge, der kører her. Det er jo lidt unikt, fordi Danmark har i mange år egentlig fødet stjernerne igennem det her 80 kubik her. Og vi er faktisk en af de eneste lande, som er så dominerende, eller vi er den mest dominerende land på 80 kubik. Så er Sverige og Polen at komme lidt efter det, men det her er godt for dansk speedway, og udviklingen er der. Der blev virkelig lagt stor indsats ind fra Danmarks Motorunions side af, og for de unge trænere, ikke mindst Erik Gundersen, som laver et fantastisk stort stykke arbejde. Og altså, hvis I har lyst til at se mere 80 kubik, så er det på søndag her på, i Vojens, hvor der altså er talentløb, både med unge 80 kubik kører, men altså også med unge 500 kubik kører. Så står Lars Munkedal og regner og noterer, vi skal til at have gang i matchen igen og skal til heat nummer 10, hvor vi så har Hans Andersen og Morten Riesager for Sangerup op imod Robin Tørnqvist og Claus Jacobsen for Vojens. Ja, det er jo her, hvor vi kommer til heat nummer 10. Og heat nummer 11, den er altid lidt tricky, fordi i heat nummer 10, der er det hjemmebaneholdets to dårligste kører, som er på banen rent pointmæssigt. Og det er altså Claus Jacobsen og Robin Tørnqvist, som rent faktisk kører imod de to bedste kører for Slangerup, og det er så Hans Andersen og Morten Riesager. Så det blev et meget, meget, meget hårdt heat for Vojens. Det her Slangerup har deres to trumfkører ude af Hans Andersen og Morten Riesager. Så det vil undre mig rigtig, rigtig meget, hvis det ikke blev en dobbeltsejr til Slangerup. Og så i det næste heat, hvis vi skal se heat 11, jamen, der er det så Michael Jebsen Jensen og Seifogenov, der er ude imod Henrik Vedel og Philip Tirsdal. Det er altså to heat, hvor det er top mod bund, kan man sige, på de to hold. Det er du fuldstændig ret i. Og det, der egentlig er trumfen her, det er, hvis man kan gå ind og split heatet og måske få en anden plads. Hvis så frem en Robin Tørnqvist i det her heat kan gå ind og få to point og simpelthen slå Morten Riesager. Det er jo guld for Vojens og omvendt set i det næste heat, hvis Henrik Vedel eller Philip Tirsdal kan gå ind og slå Seifogenov eller Jebsen Jensen. Ja, så Kenneth Hansen, der ikke kører mere i dag. Vi har altså Hans Andersen, Morten Riesager med hvid og gul, Robin Tørnqvist med rød og Claus Jacobsen med blå. Skal prøve på at kile sig ind imellem de to stærke Slangerup-kører. Hans Andersen godt i gang med at finde den rette startplacering der på bane 1. Tørnqvist fra Vojens i rød. Ruller frem på bane 2. Gør klar. Så er vi ved at være der. Tiende heat. Og netop de to Slangerup-kører, der finder sammen ned mellem sving 1 og sving 2. Riesager foran Hans Andersen. Ja, det var jo absolut, som vi havde forventet, at klasseforskellen her er simpelthen så stor, og nogle gange måske lidt for stor også for speedwayen og for spændingens skyld om at gøre, at man får to heat her med de to bedste imod de to dårligste på hver hold. Så altså Riesager i front, Hans Andersen kører et fantastisk godt heat, og simpelthen passer på hans kører op front. Riesager er faktisk meget hurtig. En omgang tilbage. Hans Andersen drifter op i banen, hvor Riesager også kører for at få lidt mere fart på. Fuldstændig clean cut af Slangerup. 3 til Riesager, 2 til Hans Andersen, altså 5 point. Hans Andersen, der her lå og bakket af, sørgede for, at Robin Tørnqvist og Claus Jacobsen ikke havde mulighed for at komme op og røre ved Slangerup-duen. 5 point til Slangerup betyder, at de er oppe på 36 point.
Vojens nu på 27, men nu bliver det så med omvendt foretegn. Nu er det så Vojens, der kommer med deres to stærkeste kører mod Sangerups på papiret. To mindre stærke kører, hvis man skal sige det sådan. Ja, og stadig ruller de, og Morten Risager laver en meget, meget, meget flot start fra yderbanen af, og Hans Andersen kører ligesom et skjold og styrer heatet for Risager. Godt kørt og velfortjent af Slangerup. Ingen tvivl om, at det her var simpelthen et solo-heat, men måske også et heat, der skulle vindes af Slangerup. Koncentrationen lyser i hvert fald ud af Morten Risager. Ja, dejligt at se. Og det er jo også vigtigt, at den er der, koncentrationen, selvom man er foran, og man tror, at tingene kører, som det skal, så skal man altså have fuld fokus hele tiden. 11 point har han kørt hjem ganske fornemt, Morten Risager. Ja, og et enkelt bonuspoint har han også. Rent faktisk 12 point, Morten Risager, indtil videre. Og de bonuspoint, skal jeg lige sige, er ikke nogen, som vi tæller med i stillingen. Det er lidt internt point, som uddeles til kører, som ikke overhaler sin makker, kan man sige. Så får man et enkelt bonuspoint i forhold til afregningen, men tæller altså ikke i selve heatskema-statistikken. Slangerup 9 point foran. Ja, det er de. Og det gør det sværere og sværere for Vojens. Altså kun 4 heat tilbage. Her var det altså Vojens, der nu skal prøve at lave en 5-1'er. Altså en dobbeltsejr, Seid Fodino for Jebsen Jensen, blå og rød, mod Tirsdal hvid og Vedel gul. Og de kommer også godt afsted, de to. Det er Seid Fodino. Ja, det lykkes godt indtil videre. Se Seid Fodino, hvordan han kører og venter på hans holdkammerat der. Super. Ja, flot og godt overskud. Han vil have Michael Jebsen Jensen frem. Ja, det er et godt kørt af Seid Fodino. Jebsen Jensen, han er også utrolig fræk. Prøv at se der, hvordan han kører heatet her og spiller med. Og det er altså sådan noget her, som er dejligt at se, at en ung dansk kører første år i en dansk liga, Michael Jebsen Jensen, han ligger altså med verdens nummer 2 på nuværende tidspunkt, Emil Seid Fodino, for han har faktisk svært Seid Fodino ved at følge med ham på ydersiden. Der er lang vej rundt der, men super godt kørt, og det giver selvfølgelig også lige lidt mere spænding igen i den her match. Så altså, endnu en gang ser vi her heat 10 og heat 11. Ikke ret jævnbyrdig, men dobbeltsejr til Vojens. Ligeledes som Slangerup lavede det i det tidligere heat. Ja, så endte det altså med, at Emil Seid Fodino lige snuppede heat-sejren. Kosmetisk. Jebsen Jensen 2 point. Og så var det et enkelt point til Henrik Vedel og 0 til Philip Tirsdal. Og dermed kommer Slangerup op på 37. Vojens nu på 32, altså 5 points forskel igen. 5 point i forskel, det gør selvfølgelig også, vi hørte Jan Jakobsen, holdlederen for Vojens, udtale, at hvis muligheden var der, jamen, så var heat 12 måske heat, hvor Vojens kunne gå ind og spille en taktisk reserve, men det kan de altså ikke med stillingen, som den er her, for de skal være 6 point bagefter, og det gør altså, at Seid Fodino skal på banen endnu en gang, men sammen med Thomas Rampala, og ham kan man så altså ikke tage og skifte ud med eventuelt en kører som Michael Jebsen Jensen. Så valget er åbent endnu, men det begynder også desværre ud for Vojens. Det må vi sige. Vi må nok erkende, at Slangerup har et lidt mere homogen, de har et lidt mere stabil hold, hvor vi derimod har haft en i Vojens her, en Claus Jakobsen og en Thomas Rampala, som kun har lavet 3 point, Rampala og Claus Jakobsen 0 point. Og her har vi så Emil Seid Fodino, der gør klar på grund af, at han er dobbelt heat. Ja, det har han nemlig. Han skal ud og køre igen om et øjeblik, som du var inde på, netop sammen med Rampala. Spændende blev det også at se Seid Fodino, Hans Andersen på banen imod hinanden endnu en gang. Det er rent faktisk Hans Andersen, der fører. De har mødt hinanden 3 gange i aften, og Andersen har slået
Seifertinov to gange, og Seifertinov kun slået Hans Andersen en enkelt gang. Ja, så står det jo 2-1 i den lille sidekamp her, kan vi sige. Det gør der. Mellem de to Grand Prix-kører, der altså jo kigger frem ligesom os andre mod det næste Grand Prix, som kører som halvanden uge, altså næste lørdag, det italienske Grand Prix i Terenzano i Norditalien i nærheden af Udine. Det Grand Prix starter kl. 20.00 dansk tid, altså en time senere, end vi normalt sender VM Grand Prix på. 20.00 næste lørdag, det italienske Grand Prix. Jeg lidt snak i pitten, inden vi er klar til... Og det er jo, som vi ser, Hans Andersen her er en super, super god. Han er kaptajn for holdet her i Slangerup i dag, og en suveræn god holdkører. Jeg synes heller ikke, vi skal glemme at nævne, at en Jesper B. Monberg, som rent faktisk har kørt en rigtig mange matcher for Slangerup, som A-kører, har gjort et fantastisk job endnu en gang for Slangerup. Han er altså en god, stabil kører, Jesper, og har virkelig leveret varen for Slangerup endnu en gang i den her sæson. Ja, så absolut også. Her er det her. Altså, vi er 5 point foran, ikke? Så hvis nu han har kørt, eller ja, jeg forhåbentlig ja, ikke. Helst 3-3. Ja. Eller 5-1. Ja, selvfølgelig lige lidt taktik hernede i pitten med Lars Munkedal og Philip Tirsdal og Hans Andersen lige herinde. Det sidste ordinære heat, der køres jo altså 12 heat, og så køres der to nomineringsheat til sidst, hvor man så slutter af med, som vi har set tidligere, de fire højscorende. Ronny Rosendahl, som er med Hans Andersen. Fast følgesvind med Hans Andersen, så er der trykket på 2-minutters-knappen. Og mens vi ser de her billeder, så har vi fået det officielle tilskuertal. Det er som ikke så dårligt på en aften, hvor der også er match Esbjerg-Holsted. Ikke så langt herfra, 743, altså lige knap 750 tilskuere til en ligamatch en onsdag aften i Vojens. Det er som egentlig okay. Ja, det er ganske udmærket, kan vi sige. Og, i betragtning af, at Vojens ikke kan nå at vinde medaljer? Ja, fuldstændig rigtigt at tage i betragtning af, at Vojens er med i ligaen for første gang i en del år. De er nyoprykket. Så, må ikke den lille herre her, Seifertinov, først trække lidt ekstra folk på lægterne. Og Hans Andersen selvfølgelig også for første gang i Vojens i den her sæson. Ja, i hvert fald som Slangerup-kører. I den danske liga, ja. Ja. Her har vi Philip Tirsdal parat til heat nummer 11. Han har startgate 1, altså sammen med Henrik Vedel. Og så er det... Den passer ikke. Jo, det er fuldstændig rigtigt. Det er jo klart, at desværre har Slangerups Kenneth Hansen trukken sig på grund af en ubehagelig hovedpine, som vi hørte. Og så er det altså reservekøren Philip Tirsdal, som kommer på banen og erstatter ham. Det er sådan, at den reservekører, så den kører, der har start nummer 5, han står oprindeligt til at køre 3 heats. Han må altså køre maksimalt 7 heats, så han har altså 4 gange kan han komme ind. Også selvom holdet er foran på point, men det er kun reservekøren eller den unge kører med nummer 5, der kan det. Tirsdal og Andersen. Sejt Fordinov rød, Rampa la blå. Så er de afsted. Sejt Fordinov, hvor har vi Hans Andersen? Ja, Hans Andersen udenom. Hænger godt på derude. Han er meget, meget lykkes ham lige at køre forbi Sejt Fordinov. Godt kørt af Hans Andersen. Sejt Fordinov kommer ind på inderbanen nu. Hårdt ind under Hans Andersen, men Andersen har styr på sagerne. Og det er altså et vigtigt heat for begge hold det her. Med 2 heat tilbage efter det her kørte heat her. Og så kan Slangerup altså bibevare en føring på 5 point. Rampala er på tredjepladsen, men ser ikke overbevisende ud. Ja, de er delt op i to grupper, altså Hans Andersen og Sejt Fordinov, de to Grand Prix-kører. Langt foran Rampala 3 og Tirsdal nummer 4. Nu vælter Tirsdal lidt uden for billedet. Tager et lille solouheld. Vi er på sidste omgang, så heatet bliver ikke stoppet. Hans Andersen fik god Grand Prix-træning her, altså besejret Emil Seifertinov for tredje gang.
i aften. Så var det et enkelt point til Rampala, altså 3-3 i pointene her. Philip Tirsdal, der ruller ud efter sit lille uheld. Og altså stadigvæk 5 points forskel. 40 til Slangerup, 35 til Vojens. Smukt kørt af Hans Andersen i den gule hjelmfarve. Prøv at se, Emil Seifertinov har egentlig føringen, men Hans Andersen presser sig simpelthen i gang, bare igennem på ydersiden der, og det må vi absolut sige, det er bare speedway i verdensklasse. Prøv at lægge mærke til, hvor lidt plads der i udgangen af svingen. Seifertinov i den røde hjelmfarve, og så har vi altså Hans Andersen. Prøv lige at se, der han skal lige trække armene til sig selv op ad langsiden og laver en smuk forbikørsel. Her ser vi, hvor tæt de egentlig ligger. Og så er det altså, prøv at se øjnene på, om de er ligesom tekopper. Flot kørt af Slangerup, og de er stadigvæk i front. Der er 2 heat tilbage, og Slangerup fører med 5 point. Der er ikke noget, der er afgjort, men det begynder at vise et billede af resultatet i aften. Ja, det gør det nok. Der skal ske lidt ting, så jeg vil prøve at høre med hernede. Det er jo flot for noget. Ja, de er tilfredse dernede. De fik god kraft på, maksimalt træk på. Tilfreds Hans Andersen selvfølgelig, og jeg tror også vigtigt for ham, at han lige kan slå en mand, der lige har vundet et Grand Prix her forleden dag. Jeg ved godt, de ligger og kører i ligaerne til hverdag, men Hans Andersen havde ikke nogen stor aften i går, da svenske Dakkerne tabte, hans hold tabte, så det er vigtigt lige at få slået til her. Jamen, det er der ingen tvivl om, at Hans Andersen ligger jo på vippen, kan man sige, i øjeblikket i videre kvalifikation i Grand Prix, og har der haft nogle on and off Grand Prix'er. Men han gør det super, super godt for Slangerup i aften, og lever absolut op til det. Seifertinov og Andersen har altså mødt hinanden 4 gange nu, og Hans Andersen har slået ham 3 gange. Og det er jo selvfølgelig der, hvor forskellen bliver rigtig, rigtig stor. Fordi havde det nu vendt rundt, at Seifertinov havde slået ham 4 gange, og Hans Andersen havde tabt til ham selvfølgelig, så havde resultatet jo altså, og stillingen set lidt anderledes ud. Hans Andersen, I kører efter sølvmedaljerne i aften, men du kører også selv for at få testet de sidste ting på plads. Du har vundet 3-1, hvis man kan tillade sig at sige det, eller interne med Seifertinov. Et par ord på aften her. Jamen, som du siger, vi kører efter sølvmedaljerne, ikke? Vi vil så gerne have haft guld i år, men det er ikke gået vores vej, men sølv er okay som sådan, og for mit eget vedkommende, sæsonen i år har været rimelig katastrofal, og jeg ser frem til at lukke den af, og så egentlig kaste den langt væk, men jeg tror også, problemet for mig i år har været, at jeg har rodet lidt for meget rundt i for mange motortuner, og ja, skal man sige, nu er jeg begyndt at bruge Astrid, som Emil også bruger. Emil er klart en af de hurtigste, ikke den hurtigste, jeg kører i verden i øjeblikket, så jeg kører resten af sæsonen på Astrid's motor, og det er godt for mig at lære dem at kende. Jeg tror, det er det der problem, man har haft alt for meget at rode rundt i, og som i dag, vi tester noget af det ude på 2 cykler i aften, ikke? Og så det er bare rart at prøve at kende dem. Hvad gør de, når man gør det ene og det andet, ikke? Og jeg synes, det virker til, at det kører okay stærkt. Så jagt på sølv, det er også lidt træning for Hans Andersen? Selvfølgelig er det træning, og det er rart. Og så nu kører jeg mod Emil 5 gange på sådan en aften, ikke? Og jamen, han, som jeg siger, han er utrolig stærk kørende i år, og har rigtig fart i cyklen, så at gå ud og slå ham, ja, det er okay. Han var også i finalen her, jo. Er det cyklen, eller er det hans frækhed, eller måske kådhed nogle gange, der gør, at han er så hurtig? Det er en kombination, du ved. Han er et kæmpe talent, og han er utrolig fart i cyklerne, og jamen, så bare de folk, han har i Ryttergården, de arbejder godt sammen, du ved. Han er god til at finde ud af, hvad setup der skal være, så man er kun til hatten af for den lille. Hans sidst et par ord på Jason Crump. Han er skadet og formentlig, og måske ude af Italien. Hvad tror du på Seifertinovs chancer? Tror du, han kan hente ham? Kan der komme lidt spænding ind i Grand Prix igen? Ja, det tror jeg, du så Emil. Han er jo lidt de 7 hitsejre i sidste weekend, ikke? Men vi andre, vi bliver måske taget lidt på sengkanten, ikke? Og ja, selvfølgelig vil køre han stærkt i det, men jeg tror, han får ikke lov at vinde alle 7 hit igen. Det er en fornøjelse, Hans. Tak skal du have. Tak. Og mens vi er ved at få nomineret kørende til de 2 sidste heat, så kan vi altså se, at startgate 1 og 3 har givet 21 point, 18 point til startgate nummer 2 og 12 point til startgate nummer 4. Tidligere på dagen, der snakkede vi med Superliga-formand Stefan Christiansson, som også er til stede her, om lige en refleksion om, hvordan denne her års Superliga-sæson har været. Det gjorde vi i de sene eftermiddagstimer, inden matchen gik i gang, og det skal vi lige se her.
Stefan Christiansen, nu nærmer sæsonen 2009 så afslutningen med stormskridt, kan man sige. Hvordan vil du vurdere 2009 i den danske Speedway Liga? Jeg synes, det har været en rigtig, rigtig god, igen et godt år, vil jeg sige. Endnu bedre, end det var sidste år, og det er vel egentlig også det, vi gerne ønsker, at udvikle ligaen stille og roligt, så klubberne kan følge med. Og jeg synes, vi har haft nogle rigtig, rigtig spændende matcher. Jeg synes, alle klubberne i hele Danmark har gjort deres til at stille med nogle superkører. Vi har ikke set så store forskelle i år, som vi gjorde sidste år, så det bliver faktisk bedre og bedre. Så en rigtig god sæson. Er det det, du mener, men der har været bedre end i 2008, at der har været flere tætte matcher, der har været mere jævnbyrdighed mellem klubberne? Det har været meget, meget mere jævnbyrdigt. Altså i 2008 så vi nogle klubber stille op med nogle ujævne hold på specielt udebane. Det havde vi så op ved sæsonslut og sæsonstart, at vi måtte love hinanden at stille med nogle stærke hold, også på udebane, så vi får nogle spændende matcher, og det synes jeg, klubberne har levet op til. Og derfor har det været spændende, rigtig, rigtig spændende. Man kan også sige, at publikumstilstrømningen er blevet bedre i de sidste par år, og også været det i år. Er det det her, der er grunden til det, tror du? Altså tætte, jævnbyrdige matcher, som lokker flere folk ud på lægterne? Jamen, det er jo helt klart med til, at folk kommer igen i hvert fald. Man kan så sige, at det, at vi har fået 8 klubber med i forhold til tidligere, det er folk ved at finde ud af. De er ved at finde ud af, at ligaen den lever. Og derfor så, og når vi så samtidig kan skabe nogle spændende matcher ved de danske kører, og der er med og sådan ting, så gør det jo, at folk kommer tilbage. Og det kan vi se, det er jeg helt sikker på, at vi kan se. Og det bliver kun bedre og bedre, også som sæsonen skrider hen. Men jeg er også sikker på, det bliver endnu bedre til næste år. Vi har hørt klubber, der har alvorlige problemer med økonomien. Det er svært at få det til at køre rundt. Grindsted rykker ned i år. Hvordan kommer Superligaen til at se ud i 2010? Er det noget, du kan sige noget om endnu? Jamen det, vi har diskuteret på ligaplan, det er, at vi holdt møde her i midten af sæsonen, ligesom vi plejer at gøre, og diskuterer, hvordan skal næste sæson se ud. Grundet, at man fra vores unions side har forlangt, at der nu skal være airfans på alle banerne, som jo kræver en rimelig stor økonomisk byrde for alle klubberne, så har vi valgt at bibeholde den ligaform, vi har, vi ser i år også. En og alene af den grund, fordi vi er flere, der meget, meget gerne vil udvikle ligaen til at blive bedre og bedre. Det, vi så til gengæld har valgt, det er, at vi mødes her i efteråret og taler 2010 til 2015, simpelthen for at lave en plan for, hvordan vi udvikler det. Og det glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til. Men det her med Airfans, det er en alvorlig økonomisk losing, kan man sige, for nogle af klubberne. Kan I på nogen måde støtte op om det og hjælpe dem eller noget? Jo, det vi gør, det er, at vi påtænker at søge fonde. Det er noget, jeg påtænker mig at gøre sammen med hjælp fra nogle andre selvfølgelig. Men vi skal op og søge samlet alle sammen, fordi Trykfonden er jo en af dem, som kunne komme ind i spillet. Men man kan ikke som enkelt klub søge Trykfonden, fordi de går op i nogle ting, som mængden er, og dem, man skaber sikkerhed for, at der er nok af dem, og det kan du ikke gøre som enkelt klub. Så det vil vi prøve at gøre, og Carlsbergfonden er også indover. Så vi vil søge fælles for alle ligaklubberne og se, om vi kan få noget støtte og noget hjælp til det den vej rundt. Vi taler jo 250-300.000 kroner for sådan en Airfans, og hvis ikke ligefrem kommunerne eller der er separate sponsorer, der vil hjælpe, så er klubben jo, den enkelte klub jo et problem med det her, det er klart. Det kan være, der sidder nogen blandt ser det nu, som siger, at jeg vil gerne være med til at sponsere sig. Hvor skal de henvende sig? Jamen, de er meget velkommen til at ringe til mig til hver en tid. De kan finde mit nummer inde på Ligaforeningens hjemmeside. Men selve formatet lige til sidst, Stefan, altså toholdsmatcher, en ude- og en hjemmematch til hver hold, det ser der ikke ud til at blive pillet ved forløbig. Det gør der ikke, nej. Det har vist sig at være det, der virker jo rent økonomisk. Det er det, der får økonomien til at hænge sammen for de enkelte klubber. Det er klart, at klubberne, der er enkelte klubber, som har større problemer end andre klubber, men det er jo ligesom også de klubber, som er startet op for ny. Det er dem, der først skal have tilskuerne til at vende til at komme. Det er dem, der først skal finde deres setup. Også andre klubber, altså Holsted, Slangerup og Borst, har jo kørt det her i mange, mange år og kender setupet, ved, hvad vi skal gøre. De vil lære det nu, så det er klart, at de måske har lidt større problemer, end vi har, men jeg har ikke hørt om nogle af de helt store økonomiske problemer endnu i hvert fald. Er der ting, som du lige rent sportsligt her siger, det her, det skal vi lave om til næste år? Vi vil meget gerne lave hitskemaet om. Vi har ikke nogen deciderede ting, vi kommer til at lave om til næste år. Ikke sådan lige på stående fod rent relevansmæssigt. Jeg synes, vi skal være bedre stadigvæk til at love hinanden, at vi stiller endnu stærkere op til næste år. Men udover det, så er der ikke nogen deciderede ting her. Men det er klart, at det, der er meget, meget vigtigt for mig, det er, at vi nu får sat os ned og får tegnet fremtiden for frem til 2015. Sådan, at vi kan vise vores union, vi kan vise Speedway Danmark, at vi har altså en plan for, hvordan vi udvikler de danske talenter og liga i almindelighed her i Danmark. Så vi er altså Stefan Christiansen, som altså er formand for Superliga-foreningen, som han er tilknyttet Slangerup Speedway Klub. Men det var altså som Superliga-formand her, og et lille fli af de planer og tanker, som man har. Hvor vi er klar til heat nummer 13. Det er Philip Tirsdal og Henrik Vedel for Slangerup. Og så er det Robin Tørnqvist og Jacek Rempala
for Vojens, og nu kan sølvet altså blive afgjort. Jeg kan vi se Tirsdal og Vedel på, med hvid og gul, Robin Tørnqvist med rød, og sagde Jacek, så mente jeg Thomas Rempala. Der er fire Rempala-brødre, der kører speedway. Og nedenunder de point, som de har kørt hjem i aften. Og man kan sige, at hvis Slangerup får flere point end Vojens i det her heat, så er der sølvfest for Slangerup her i Vojens. Og god start af Robin Tørnqvist, den 22-årige svensker fra Hægtfors. Og Arvi Henrik Vedel prøver at komme udenom, det lykkes ikke. Rempal er på tredjepladsen. Slangerup, eller undskyld, Vojens bider fra sig. Ja, vi må jo nok lige tage hatten lidt af for Robin Tørnqvist. Jeg synes rent faktisk, han har kørt et fornuftigt løb i aften og udgik med maskinskade, som vi så tidligere. Og nu er han altså inde og lige pludselig at gøre matchen spændende, hvis Rampala selvfølgelig kan holde tredjepladsen hjemme her. Så henter Vojens altså 2 point. Henrik Vedel hænger godt i for Slangerup. Det betyder altså, at vi skal have afgørelsen i aller sidste heat, hvor Vojens har en vis Said Fodinov. Men lad os nu lige få kørt færdig her. Tørnqvist på vej til heat-sejr. Og det gjorde han foran Henrik Vedel. Det er altså 4-2. Det giver 39 til Vojens. Så er 42, altså 39, 42. Der er 3 points forskel inden det sidste, og dermed afgørende heat. Det er ikke afgjort endnu, men omvendt set vil jeg sige, som Hans Andersen har kørt indtil videre, så bliver det utrolig svært for Vojens at slå dem. Men alt kan ske. Her går starten altså i det andet sidste heat. Vi ser endda den lille unge svenske Robin Tørnqvist. Han har endda overskud lige til kigge sig over skulderen for at se, om han har den unge, eller har Rampala med. Unge kan vi nok ikke lige kalde ham, han er 31. Så se, der kigger han lige, man er godt klar over, at han er simpelthen nødt til at fokusere og koncentrere sig om en heatsejr for Vojens. Godt kørt af Robin Tørnqvist, men Henrik Vedel hænger i og scorer 2 meget vigtige point for Slangerup. Fint kørt af Robin Tørnqvist. Anden heat-sejr i aften valgte også heat nummer 6. Nu, hvor vi skal til at have afgørelsen. Så en lille detalje også, det er jo, at Vojens tabte med et enkelt point til Slangerup i Slangerup. Og det er jo sådan, at man får 3 matchpoint for at vinde og 1 for at blive sidst. Men vinder man samlet i heat-point i de 2 matcher lagt sammen, så får man altså et ekstra point, altså et bonuspoint. Så det vil sige, at hvis matchen slutter uafgjort, jamen så får Slangerup altså bonuspointet. Og hvis de vinder, selvfølgelig også. Michael Jebsen Jensen, rød. Emil Seid Fodinov, blå. Morten Riesager, hvid. Hans Andersen, gul hjelmfarve. Altså, Andersen og Riesager for Slangerup. De er 3 point foran. Så det kræver altså, at Vojens slår til, men det kan godt ske. Alt kan ske. Det er afgørelsen. Spændingen tilbage. Og god start af Hans Andersen. Rigtig ja, god start. God start af Morten Riesager også. Nu skal vi se Said Fodinov prøve at komme rundt. Der kommer Said Fodinov rundt. Men Andersen og Riesager holder sig forløbig. Andersen holder Michael Jebsen Jensen tilbage. Ja, Andersen er hurtig. Sej for Genov i front, og så er Michael Jebsen Jensen inde i kampen nu også. Han er kørt forbi Morten Riesager. Og så er der, ja, så er det lige pludselig meget lige. Andersen er langt ude. Jebsen Jensen kommer hurtigt inden for inderbanen, og så kigger Hans Andersen tilbage. Han er godt klar over, og nu skal han ikke give den væk, fordi så vender matchen altså. Men. Jeg tror næsten, den afgjorde Ipsøby. Ja, hvis Andersen holder sig på andenpladsen, så er 2 point nok for Slangerup. Hans Andersen, nu skal han ikke lige
hvis man ser det med Slangerup-briller, gå hen og få en maskinskade eller noget. Seidfordinov tager de tre. Altså en såkaldt 4-2'er. Ja, så det kan man jo sige, det ender utroligt tæt, det her. Det ender med nøjagtigt de samme cifre, som da de mødtes i Slangerup for et par måneder siden, nemlig med 44-43 vinder Slangerup, og dermed er de sikre på årets sølv. Så tæt blev det alligevel et eneste point i begge matcher. Nøjagtigt det samme. Og altså, i forhold til bonuspoingen, så er der altså 2 point op til Slangerup. De vandt også 44-43 i Slangerup. Yeah. Hold da op. Meget, meget dejligt med lidt spænding her til sidst. Men jeg synes også, at vi må se på det rent sportsligt. Holste blev dansk mester, og Slangerup vinder sølv. Og de er altså lige en tak bedre end Vojens endnu en gang her i Vojens i aften. Så altså vel fortjent af Slangerup. Jeg synes, Hans Andersen kører et meget, meget, meget godt heat også og leverer varen til publikum. Han blev ved i 4 omgange, selvom han måske nogle gange var lige på stregen til at gøre det lige spændende nok, hvor Michael Jebsen trak lidt ind på ham. Men Emil Seifertinov vinder heatet, og det betyder selvfølgelig lidt i den indbyrdes dyst imellem de to kører, men resultatmæssigt gør det altså, at Slangerup vinder matchen med en enkelt. Ja, dermed kan vi konstatere guld til Holsted, sølv til Slangerup og bronze til nordjyderne fra Brovst. Lad os lige prøve at se og høre, hvordan Lars Munkedal har det lige nu. Ja, Lars, du siger, at du er en livlig holdleder på linjen. Hvordan havde du det her? Du så mere rolig ud, vil jeg sige, til det sidste hit. Jo, fordi jeg vidste, at havde de vundet en 5 meter, så havde der været en omkørsel, så havde det været rigtig spændende om bonuspointet og det point, som vi bare behøves. Men jeg synes, jeg har gjort en god indsats i dag. Vi vinder matchen og er så sikre på sølvet, og jamen, så må vi bare kigge fremad. Kan jeg tillade mig at sige tillykke med sølvet? Jeg ved ikke, du gerne vil have haft det guld. Selvfølgelig kan man sige tillykke til det hele. Guld, sølv og bronze, det synes jeg stadig er stort at kan nå, og vi har været med op i utrolig mange år. Det er bare at klø på igen, og så prøver vi at se, om vi kan komme et tand højere op igen. Et par ord på aftenen her i Vojens. Hvordan forløb det? Jamen altså, det blev så tæt, som jeg havde regnet med. Vi havde jo kendt med, det var et sats. Han var ikke helt 100% klar. Han trækker sig efter 3 heat. Selvfølgelig er det et minus for os, men jeg synes, at de andre gør en god indsats. I hvert fald altså Hans får sat lidt på plads i dag. Morten, han får også gjort det utrolig godt. Og så Vedel, som vores C-kører, har været utrolig godt kørende hele året. Philip, den 16-årige, laver de point, han skal. Så alt i alt en god aften, men en sæson, som har været lidt for meget nede ad bakke også. Sidst de mødtes, der var det præcis samme score. Er det et tegn på, at holdene de er simpelthen så lige her, eller er det et tegn på noget andet? Jeg synes, at det har været en utrolig god liga i år, hvor der har været mange gode lige matcher, men der har selvfølgelig også været nogle, hvor der har været kæmpe spredning, men den måde, vi kører på nu, synes jeg er god, og lad os fortsætte med det. Og sidst, Munkedal, et par ord på den kommende sæson. Hvad kan vi forvente af Slangerup næste år? Jamen altså, vi kan forlange, eller vi kan for både forlange og forvente. Ja, vi kan forvente, og jeg forlanger også for mig selv, at vi skifter sølv ud med guld, og det er helt sikkert. Så det, vi gør, hvad vi kan. Tillykke med sølvet, og held og lykke næste år. Tak skal I have. Det får vi altså at se her, hvor vi kan konstatere, at Emil Seidfordinov blev aftens store individuelle topscorer med 21 point. Han havde dog også jokerstatus. Topscorer for sølvvinderne fra Slangerup, altså Hans Andersen, der lavede 15 point, Morten Riesager 12, Henrik Vedel helt op på 10 point, så var der 1 point til Kenneth Hansen, der altså måtte trække sig, og et enkelt point til 2 point blev det til Philip Tirsdal. Og med glade kører, en glad Morten Riesager, så er det slut for årets liga. Men der er stadigvæk mere speedway tilbage på DK4. Vi har det italienske Grand Prix fra Terenzano i næste weekend, altså om halvanden uge. Og så slutter årets Grand Prix-serie med den store finale. Kan det måske gå hen og blive til, hvis ikke Jason Crump sikrer sig VM-guld i Terenzano i Italien. Så skal vi altså måske ud og have en gyser i Bydgoszcz. Glade sølvvindere, og det er den 17. oktober, skal jeg lige sige, det polske Grand Prix, så vil der selvfølgelig også, ligesom i tidligere år, være en kavalkade, en speedway-kavalkade hen over vinteren. Hold selv øje på DK4's hjemmeside, dk4.dk,
at se, hvornår der bliver årskavalkade i år. Det bliver sådan hen omkring juletid, nytårstid, hvor man kan kigge tilbage på højdepunkter, og der vil være debat af forskellige emner. Men her kommer de altså frem. Sølvvinderne Hans Andersen, og der skal vi sige skråstreg også Jesper B. Monberg, som jo har en meget, meget stor aktie i det her DM-sølv. Jeg ved også, at der er medaljer til hele holdet, til hele brutotruppen. Og så altså Morten Risager, Kenneth Hansen, Henrik Vedel og unge Philip Tirsdal, der altså debuterer i den bedste, fineste danske liga med at få sølv. Det er som ikke så tosset af en ung skoledreng som Philip Tirsdal. Og altså Lars Munkedal, holdleder. Blomster og medalje til sølvvinderne, og med de glade ansigter, så tak for årets Speedway Liga. Vi håber at vende tilbage med Dansk Liga næste år. Tak til dig, Jakob Olsen. Og på genhør og på gensyn, det italienske Grand Prix næste lørdag, altså om halvanden uge, kl. 20:00. Tak for i aften.